Jamen, jeg vil godt anbefale The Road, eller Vejen, af Cormac McCarthy. Og det vil jeg gerne, fordi det var en bog, som har betydet meget for mig. En bog, som jeg blev meget følelsesmæssigt påvirket af. Jeg sad og læste den færdig på et tog. Jeg var i Jylland og holdt foredrag. Og det var heldigvis om sommeren, for jeg havde solbriller på. Og det var godt, fordi tårerne de silede ned ad kinderne på mig, da jeg var færdig med den her bog. Og den blev siddende hos mig rigtig lang tid efter. Det er en historie, som foregår, en dystopisk historie, som foregår i en verden, som er ødelagt. Vi får aldrig rigtig at vide, hvorfor og hvad der egentlig er sket, men alt er forvandlet til støv, aske og sne og kulde. Og så følger man en far og hans søn og deres rejse gennem den her verden og deres kamp for overlevelse i den her verden og mod de her mennesker, de møder. Og sønnen har selvfølgelig brug for sin far for at overleve, men det er lige så i høj grad faren, der har brug for sin søn, fordi det er det eneste, der giver mening for at skulle overleve den her verden. En meget hård historie og en helt fantastisk historie.